Lars Påske og Jonas Rasmussen. I er klar til DM-finalen efter en overbevisende sejr over Anders Christiansen og Kasper Henriksen. Hvorfor vandt I så stort i dag? Jamen, jeg synes, vores spil det kørte godt. Vi fik rigtig godt styr på både den defensive og den offensive del. Selvfølgelig havde vi også heldet med os, kan man sige, men jeg synes også, vi søgte rigtig godt at komme fremad på banen og følge vores taktik, og det lykkedes for os, og jeg tror, det er der, at forskellen er, at vi fik en god rytme i spillet. Ja, I mødte Danmarks øjeblikkelige nummer 3. Betyder det noget at have lagt lidt afstand til dem? Nej, altså ikke sådan i det store hele. Vi skal træne med dem på mandag. Så man kan sige, at DM er en mulighed for også for dem at måle sig med os. Det var så måske knap så godt i dag, men de har spillet bedre kampe mod os, synes jeg. Om det lige betyder noget at slå dem, jamen altså, rangnæssemæssigt betyder det ikke noget. Prestigemæssigt er det jo fedt at være i finalen igen og få chancen for at blive dansk mester for tredje gang, tror jeg. Ja, og i finalen i morgen, der møder I Carsten Mogensen og Mathias Bo igen. Sidste gang vandt I ved Copenhagen Masters. Gør I også det i morgen? Det er et svært spørgsmål. Jeg tror, det jeg håber mest på, det er, at vi får en rigtig god kamp. Det er tilskuerne virkelig fortjent her til DM. Det synes jeg er noget af det vigtigste. Det er at vise noget på dansk badminton. Vise, hvad vi kan, og give lidt gejst til nogle af de unge. Så jeg håber på en rigtig god kamp. Og det har det også vist sig, at vi har spillet rigtig gode kampe, rigtig tætte kampe. Og det tror jeg også, det bliver i morgen. Om de rutinerede, de så hiver sejren, det får vi jo se, men vi har en god chance. Hvad skal de rutinerede så gøre rent taktisk for at have mere en god chance at vinde guldet? Vi skal være gode til at spille skak. Ej, vi skal. Det er klart, at de har selvfølgelig også kigget på, hvad der måske gik galt for dem sidste gang til Copenhagen Masters. Så de lægger måske en anden strategi, end de gjorde sidst. Jamen, så må vi jo så ændre vores strategi ind på banen. Men jeg forstår, du får mig ikke til at stå og fortælle, hvordan vi skal spille Carsten og Mathias i morgen. Det må vi tage bagefter. Okay, vi får se, hvem der vinder skakspillet. Held og lykke.